Ja, vi skal se, hvordan vi starter traktoren. Først en af de små startnøgler, som hænger oppe i huset, og den skal så ryddes op. Men inden skal man sikre sig et par små ting. Når man skal have traktoren ud fra garagen, skal man sikre sig, at klippehøjden her er helt tilbage. Så der er mest muligt frirum, så den kan køre ned over kanten. Og det giver så ellers, hvor man skal stå, når man kører. Og jeg plejer at køre i to. Og den kan man bare køre frem og tilbage, både når motoren kører, den ikke kører. Men så er der et par små ting, man skal være opmærksom på, inden man starter. Herover har vi mekanismen, der tætter klipningen i gang. Den skal være i bund, for ellers kan den ikke starte. Herover har vi chokeren, altså det, der giver den tilstrækkelig benzin til at starte. Og herover i højre har vi bakgear og forgear. Og så skulle det være i orden. Så står den neutral. Og så skulle det være godt nok til at starte. Og det sker ved, at jeg trækker altid på bremsen, så det ikke begynder at ske noget. Og så vrider man helt om. Kigge på benzin og olie. Olien, den har en målepind her. Man tager den op, tørrer den lige, så den er tør, og stikker den helt ned og helt i bunden, og tager den op igen. Og så, som I kan se der, så skal olien være på det brune felt der, som er lidt nubret. Og hvis den dækker det, så er det, som skal være. Og det er det så her. Så vi slipper for at fylde på. Men ellers skulle vi have fyldt på sådan noget motorolie. Benzinen, tanken her, den rummer rigtig meget. Og man kan kigge lige ned i den og se, at der er noget i. Ja, man kan også se fra siden, det er måske endnu bedre, at der bare skal have en del ned i bunden. Så vi behøver ikke at fylde på. Men for en sikkerheds skyld viser vi det lige, så vi kan se det. Vi skal bruge trakten her, og så er det denne benzin, som hedder 4-takt. Og 4-takt, det er en benzin, der ikke er olie i. Så, fordi den her har selvstændig oliesmøring, i modsætning til motorsaven, som har olieblandet benzin. Og det kan man gøre løbende, fordi der er som sagt god plads. Og det er i og for lige meget om det er dunken, eller det er på tanken. Og så lukker man det bagefter. Og hvad nu, hvis man er tørstig undervejs? Så er der heldigvis et lille plads her til en drink. Ah, fantastisk. For eksempel et glas aftevand.